3, 4, 5, 12, 13, 14, 15, 27, 28, 29, 30. Over 30 cigaretskodder bliver på kort tid samlet op på Tankkrogen i Aarhus. Arrangementet Tour de Skrald er startet af DSU Aarhus. Og 23-årige Katrine er mødt op for at bruge sin søndag på at hjælpe til. Målet i dag, det tænker vi, er cirka 5 kilo. Og så, er det bare dejligt at se nogle af ens venner. Men jeg har samlet over 100 kilo hjemme i min hjemby. Jeg har været ude og samle skrald hver dag i 4 uger. Jeg plejer at gøre det med Harry Potter-lydbog i ørene. Jamen, jeg kom sgu til at tænke på, altså, jeg havde da helt glemt, hvor kedelig føningsorden er de første 10 timer. Men hvor nice den så bliver bagefter. Altså, det er jo fordi, jeg er blevet helt besat af det jo. Jeg kan slet ikke være nogen steder uden at kigge på skrald. Men også fordi, at jeg lige pludselig fandt ud af, efter at jeg begyndte at samle skrald ind på min gåtur, hvor meget der egentlig ligger af affald. Og så tror jeg bare, at jeg synes, at det er noget værre svineri. Altså, det er grimt, og jeg tænker, at det er virkelig dårligt for miljøet og for vores drikkevand. Se, der er også en lille bitte søk. Og der! Det er jo så nemt ikke at smide sit lorte cigaretskod ud i naturen, men man gør det alligevel. Og det er sikkert, det er jo ikke noget, folk gør sådan, fordi de virkelig gerne vil smadre vores grundvand. Men det, altså, jeg synes bare ikke, det kræver særlig meget af folk, at man tænker sig om. Hvis jeg ikke var vokset op med det, så betød det måske ikke så meget. Men det, altså, det betyder da noget for mig, at jordkloden er ren, og at vores luft er ren. For satan har jeg bid. Det kunne godt være, at Miljøstyrelsen skulle lave sådan en eller anden kampagne. Fordi jeg tror sgu, der er mange mennesker, der ikke ved sådan noget med, at sådan et plastik, eller sådan et cigaretskod faktisk er lavet af plastik, og ikke bare af papir. Så godt at se jer. Det er den mindste pose, jeg nogensinde har samlet. Det er altså ikke godt at vide, om det blev til de 5 kilo skrald i dag. Men én ting er sikkert. Katrine samler videre igen i aften.